Og goddag alle sammen, og velkommen til FNAF 3 episode 2. Lad os gå i gang. Og FNAF 3 er bedre end 1'eren. Hov. Der er nogen, der siger, at den er dårligere, men den er bedre. For fanden, gå væk. Jeg dør snart. Det er ikke awesome news. Gå væk. Klokken 1. Oh shit, der gemmer sig en bamse. Oh. Her er da. Gå så væk. Det her er så uhyggeligt. Kan jeg ikke bare silde, så den går væk? Klokken 2. Hvad er det for en lyd? Er der nogen, der svejser? Kom så. Klokken er 3. Vi er halvvejs. Jeg døde ikke. Oh god. Der var ingen tid til at undvige den. Jeg kan ikke klare det her. Kom nu. Kig. Nej. Ventilation error. Fix det. Kom nu, fix ventilationen. Yes. Fix kamerasystemet. Ja, jeg er oppe igen. Ceiling. Audio error.
Shit. Okay, den her bane er faktisk ret svær, når man tænker på, at det kun er nat 2. Det tyder bare på, at FNAF 3 er et rigtig godt spil. Gå væk. Jeg ved, at nu hvor klokken er 5, så kommer den der bamse dernede ved km 15. Eller ting bare og dræber mig. Jeg ved det. Wow. Hvad skal jeg gøre? Okay, Ludvig. Klokken. Nej. Klokken bliver 6 lige om lidt. Det skal jeg fandme have et billede af det der. Nej. Kom nu, skift. Tidsskift. Skift nu. Nej. Jeg kan ikke. Yes! Det var så tæt på. Nej. Ikke af de der computerspil igen. Chica. Nej. Ja. Jeg ved bare, jeg dør. Jeg ved det. I hvert fald, at 2 var rigtig svære. I hvert fald altså i forhold til, at det er 2. Så nat 3 bliver nok ikke just lettere. Nej, men en af de vildeste ting med FNAF 3, det er jo, at man overlever, når bamser angriber en. Nogle gange. Men altså, okay, man kan heller ikke lukke dørene. Det er nok også det, der gør, at det er så svært. Ventilationen, det er aldrig godt, at ventilationen ikke virker. Aldrig. Godt. Play audio. Godt. Wow. Nej. Oh no. Ventilation error. Jeg synes lige, jeg så en eller anden kanin. Audio error. Shit. Det her. What does the fuck... Nej, det var ikke... What does the fuck say? Ding. Nej, ikke video. Det eneste, der ikke
må gå i stykker af video. Og audio og ventilation. Og audio error. Jeg kommer alligevel ikke. Og ventilation. Reboot all. Det er hurtigst. Kom nu virk. Hvad er det? Oh! Shit. Ventilation error. Okay, klokken er 3. Natten er 3. Klokken er 4. Wow! Okay, den der bams, der har angrebet mig 3 gange nu. 2 i hvert fald. Den begynder at gå mig virkelig på nerverne. Er det noget der? Wow! Nerverne. Nå. Håber I kunne lide videoen. Husk at like, subscribe og kommentere. Ses i næste.